Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Jeg sidder her sammen med Amalie, Amalie Fischer. Mm. Og hun er blogger, jeg ved ikke om I kender hende. Og på din blog, du hedder Kalle. Og vi sidder egentlig her, fordi at vi har lavet sådan et collab-agtigt. Og vi har også lavet en video på hendes kanal. Mm. Men det vi skal lave i dag, det er egentlig sådan noget, det som jeg undrer mig omkring blogging. Mm. Fordi jeg jo lige startede på blog, og Amalie er lige startede på YouTube, så hun laver også en, hvad jeg undrer mig omkring YouTube. Yeah. Men ja, hvis I også gerne vil lidt mere ind i den her bloggerverden og sådan noget, så følg med, og så får I insider tips. Ja, det første, som jeg tror rigtig mange, de sådan tænker, hvad, ikke? Mm. Det er jo det her med, at når man er blogger, så er man jo fuldtid. Altså, når man lever af blogging. Præcis. Og så tænkte jeg, så er der jo ikke en uddannelse for det. Nej. Så tænkte jeg, har du en uddannelse? Nej, jeg har ikke en uddannelse. Altså, jeg har gået i gymnasiet, og så ligesom lige færdigt. Og så startede jeg på Cover, som er et modemagasin, eller det er så lukket nu, men det var et modemagasin, og så arbejdede jeg der i et år, og så blev jeg tilbudt en blog hos Bloggers Delight, og så åbnede jeg faktisk den, og så gik det jo stærk med at få følgere og læsere og skabe noget content der, og så tror jeg bare, at det der med, så prøvede jeg at søge noget sidste år, men så gad jeg ikke rigtig gå i gang med at læse, men jeg kan godt mærke det der med, nu bliver 23 i sommer, og det vil nok være smart at have et eller andet at falde tilbage på, så måske jeg skulle læse noget kommunikation, eller en eller anden form for noget omkring medier, så man også kan lære meget mere, end det man ved i forvejen, så man også bedre kan sælge ind til kunder og sådan noget, for det betyder jo utrolig meget. Men der er ikke så mange fuldtidsbloggere i Danmark, som har en uddannelse. Jeg skal selvfølgelig passe på, hvad jeg siger, for det er der selvfølgelig nogen, der har. Mm. Men de veninder, jeg har det ikke, fordi at det er også det der med, når man så ligesom får en smag af, at man kan tjene penge og sådan noget, så lige pludselig skal man gå tilbage på SU, og hvis man så har sejt sin blog, så bliver SU blevet taget fra en, fordi man tjener for mange penge. Yeah. Og jeg har flere veninder, der har startet på CBS, men har simpelthen været nødt til at droppe ud, fordi at enten så mister de deres følgere og kan ikke tjene penge på bloggen, og det er jo det der med, at hvis man er blogger og tager en uddannelse, så er det jo mere for at forstærke ens viden omkring det med blogger og medier, at man tager det. Ellers er det selvfølgelig, hvis man vil læse noget helt andet, ikke? Yeah. Men når man er blogger, interesserer man sig nok omkring det der med reklame og tv og radio og sådan noget. Yeah. Og så tror jeg også bare, at i den branche er det meget nemt, at hvis man så har erfaring og et navn, så er det meget nemt at finde arbejde et sted. Men det er selvfølgelig smart at sige at tage en uddannelse. Jeg vil også sige, at mine forældre har da punket mig vildt meget for at starte med en uddannelse. Ja. Så betyder meget at have en uddannelse, og i forhold til samfundet, synes jeg også, at bloggere bliver ikke set på ligesom i Sverige i Norge, hvor det bare er ligesom en selvfølge, at man er blogger, man er sit eget selvstændige sådan element, eller man er jo sin egen chef, ikke? Og man tjener penge og har sit eget firma og sådan noget, men det er ligesom ikke rigtigt. Det er selvfølgelig stort i Danmark, men det er måske, jeg ved ikke om alle forstår det som det er, kan man sige. Ja, okay. Men nu hvor det så også er blevet sådan fuldtid og sådan noget, ja. Så er der jo mange, der har den der holdning med, jamen blogging, der er jo ikke, det er jo mega nemt. Mm. Hvordan kan I bruge fuldtid på det? Ja. Er det ikke bare sådan noget, der tager 5 minutter? Præcis. Men hvad er det, der sådan tager så meget tid? Det er det der med, for det første skal du planlægge, hvad du skal jo opdaterer min blog hver dag. Mm. Og nu har jeg jo snart gjort det i 2 år, og jeg vil sige, at der er mange, der er sådan, hvor finder du inspiration? Altså, hvor finder du indhold henne? Ja. Fordi så spændende kan det jo ikke være. Altså, så spændende kan det lige jo ikke være. Mm. Og det er det jo heller ikke, man får det bare til at spille. Det ved du også, ligesom, jeg kan besikre med din Instagram. Ja. At man kan jo sagtens tage en måske lidt kedelig dag, og så slår man et billede op, og så er det bare helt fantastisk, ikke? Ja. Men så er der også det her med, at nu kender jeg det jo selv fra YouTube med, at når jeg har jo ikke tid til at lave så meget i hverdagen, fordi så er jeg i skole, og når jeg kommer hjem fra skole, er jeg bare træt, og så er jeg lektier og alt muligt. Det tager rigtig meget tid. Præcis. Så det er i mine weekender, at jeg ligesom laver fuldtid med mails og ligesom. Det gør jeg selvfølgelig også nogle gange i pauserne i skolen, eller lige når jeg kommer hjem fra skole eller sådan noget, så sidder jeg lige og laver nogle mails og sådan noget. Men jeg tænker sådan lidt, nu hvor du er fuldtidsblogger, har du så weekender? Har du sådan altså, en dag, hvor du bare overhovedet ikke, altså... Ja, altså man indretter jo sin uge efter, at man har et fuldtidsarbejde. At have en blog er jo at have et fuldtidsarbejde. Ja. Så selv arbejder man. Man har jo ikke en arbejdsdag, hvor man møder ind fra 9 til 4. Mm. Det gør man jo ikke. Men jeg vil da sige, så sætter man måske ned fra 10 til 15 og producerer en masse indlæg, og så ligesom dig, så får jeg også kunder i røret og mails, der skal svares på, og
banner, reklamer og hvad for en kampagne skal lave næste uge og sådan noget. Det er jo ligesom en forretning, så man skal jo ligesom tjene penge, ikke? Ja. Så man skal jo også sørge for, at man har masser af trafik på sin blog, fordi jo mere trafik man har, jo flere penge tjener man. Ja. Og det er jo også et tip til dig, det der med, at man skal være sindssygt aktiv for, at der ligesom kan, for at ligesom kan køre rundt. Du har selvfølgelig så mange følgere, så det er jo nemt, at du bare kan lave måske et par indlæg om ugen, og så er dine sideanvisninger meget høje, ikke? Mm. Men det er det der med, at man har ikke rigtig weekend, fordi der skal jo også laves blogindlæg i weekenden. Den kan man selvfølgelig godt planlægge at lave i hverdagen, og så bare sætte den til at time, at de kommer ud. Men det er jo samme, hvis man skal to uger ud og rejse, så kan man jo ikke bare sætte den på pause. Det kan man godt, men så mister man jo en del af sin følger, ikke? Og også bare altså, dem, man er i kontakt med, ved jeg også selv. Man kan jo ikke bare sådan, man skal hele tiden have... Præcis, man skal hele tiden have kontakt og sådan noget, ikke? Så nej, man har jo ikke rigtig weekend, det har man, men man kan selv vælge, hvor meget og hvor lidt man sådan man laver omkring. Ja. Jeg ved, der er mange af mine veninder, som så sender de sådan torsdag, og så planlægger de alt i deres alle blogindlæg til lørdag og søndag, men det kan jo også godt være, at man er til et eller andet, hvor man gerne vil lægge billeder op omkring det, og så laver man jo bare et hurtigt blogindlæg omkring, hvad man lige har lavet i weekenden og sådan noget. Ja. Ikke fordi det er hårdt at blogge. Nej. Altså det er selvfølgelig rigtig, rigtig meget arbejde, og det er også sjovt, og man skal præstere rigtig helt vildt, og det er sjovt, hvordan de der sådan piger, nogle, hvis man har fået nye bekendtskaber eller sådan noget med, der var sådan, så åbner jeg også lige en blog, hvor jeg sådan, det er jo noget, man bare lige gør. Det er sådan, man bare ikke lige bliver musiker, eller bare lige bliver skuespiller. Sådan, du skal jo have et eller andet form for, du skal have sindssygt meget personlighed, og du skal ligesom kunne skinne igennem i det, du skriver, fordi at... Det er jo også meget vigtigt at have et budskab i min blog. Det er jo fint nok at sige, at jeg vil gerne lave en blog om fashion. Ja, men det er der mange... Men det er måske 70 af Danmark, ikke? Ja, du skal ligesom komme ud med noget, som ligesom, hvor du tænker, okay, det her det er jo unikt. Præcis. Ja. Præcis, så det betyder utrolig meget. Ja. At man ligesom lægger arbejde og personlighed og, en hele sin... Ja. Ja, så selv ned i det, hvis så du skulle give mig, nu er jeg jo startet på bloggen, hvis så du skulle give mig nogle tips, fordi jeg er jo lige startet, så det er jo fedt at få nogle tips for en, som har været i gang i lang tid. Ja. Har du så nogen, også hvis der er nogen af jer, der måske tænker på det, synes jeg. Jamen altså, det er i hvert fald noget med, at du skal selvfølgelig poste en masse. Ja. Men det kan både være sådan lange indlæg omkring, sådan, hvad du går rundt og laver, eller hvis du har en mening omkring noget, men det kan jo også bare være sådan hurtigt, sådan, onsdag aften, hvis du lige har et par billeder i løbet af dagen, så kan du lige lave sådan, hvad jeg har lavet i dag, kan du også skrive. Og det synes folk er spændende, så kan du sætte nogle billeder ind, og så kan du bare lige skrive, hvad du har lavet, og så kan du skrive, hvad du laver i morgen, og så bum, så er det et indlæg. Ikke? Mm. Det behøver ikke altid være sådan noget 200 ord om et eller andet filosofisk emne. Altså sådan, det kan jo godt bare være et eller andet hurtigt. Og så er det også en god idé, det der med føljetonger omkring det der med, at du laver, lad os sige, hver mandag har du noget, der hedder mandagssnak, eller så er der et emne hver mandag, du tager fat i, eller så kan det være, at du spiller spørgsmål til nogen, som jeg gør hver søndag, for eksempel. Ja. Altså, så er der, mener, det skal, et eller andet, hvor ligesom, at dine læsere kan komme igen og se, at du skriver om det samme, men det så har en eller anden form for emne. Der er også mange, der laver sådan noget Tumblr torsdag, så laver de sådan noget med. Så har de en masse, hvad der inspirerer dem og sådan noget, ikke? Ja. Og hvad for noget musik du hører og sådan noget. Så det er meget sådan, folk kan jo godt lide det der med, jo tættere på det er på dig, så vil de læse det. Det er ligesom YouTube-videoer. Det er sikkert derfor, YouTube er blevet så stort her i Danmark. Det er fordi, at den nye generation bare gerne vil se det der hurtige fix, hvor min generation, de har været vant til at læse blogs. Ja. Og jeg kan jo tydeligt se på mine sådan... Min lillebrors generation, som jo er den samme som din, de læser ikke blogs, fordi de gider ikke bruge tid på det. Mm. Sådan rigtigt. De vil hellere sidde og se noget. Så derfor synes jeg, det er sindssygt fedt, at du åbner en, fordi at det kan jo sagtens omvende sig. Og man kan jo se, at de gerne vil læse det, men fordi der er bare ikke rigtigt... Der er jo ikke rigtig nogen sådan unge bloggere. Ja. Er der det? Nej, det er der ikke. Altså, der er selvfølgelig nogen, men... Men jeg tror ikke, det er sådan nogle, der er brudt igennem. Nej. Sådan. Så det er nogle det er mere sådan min aldersgruppe. På, det ved jeg ikke, 13-14, lidt ligesom mig, ikke? Præcis. Som måske lige synes, det var lidt sjovt ligesom at starte blog. Men så da jeg var 12, så oprettede jeg også en blog, men altså det holdt jo ikke. Det var måned eller sådan, så gad jeg ikke det længere. Sådan. Så det var ikke lige mig og sådan noget. Mm-hmm. Men nu elsker jeg det. Ja, det er så sjovt. Det er jo mega sjovt. Jamen det er også ligesom det der. Der er så mange muligheder. Jamen det er det. Ligesom du sikkert ikke kunne forestille dig ikke at være YouTuber, så ville jeg aldrig kunne forestille mig ikke at have en blog. Ja. Altså der er sindssygt mange, der spørger mig sådan, har du ikke bare lyst til sådan at trække stikket ud, eller hvad siger din kæreste til det, eller hvad siger dine forældre til det, eller sådan, må jeg sådan,
jamen, de er bare blevet en del af det, ligesom dine veninder jo er med i dine YouTube-videoer. Ja. De er bare vant til det. Så tak fordi I så med. Jeg håber, I fik noget mere sådan indforståelse omkring bloggen. Mm-hmm. Og så kan I også gå ind og tjekke Amalies video ud sammen med mig, hvor at, man kan få noget indforståelse omkring YouTube og det her med min alder og hvor stor jeg egentlig er blevet. Jo. Ja, sådan, præcis. Ja. På meget så, kort, eller i kort tid, ja, i hvert fald sådan. Altså over år, ikke? Ja, præcis. Ja. Så ja, der er links nede i beskrivelseboksen, og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej! Hej!